Die spielen mit der Schüsse, die spielen. Das war nicht immer das Ganze, man. Nummer 3, für die neueste Größe spielen, der Höhe Liegenden. Und nun klar, zur Verschwahr. Jyllands stærkeste mand, Simon fra 2011. I en stor hånd, der er fart på, og der er også fart på værtrækningen. Sørg for at komme og luft, og fart over stepperne. Fuld fokus fra Mikkel Leit. Anden omgang fuldført. Så meget godt det der. Mikkel bliver ved. Pas og publikum. Hjælp ham videre. Tredje omgang fuldført. Vi skal have fire omgang her, Mikkel. Hjælp ham med vej. Han er ude om, kommer det bedste. Vi skal videre! Så er der fire omgang i hus! Skal vi ikke nå en femte Mikkel? Fire og et halvt! Kom så Mikkel! Der er mange af dem, man! Her kommer en! Åh, hvor er det godt, man! Hvor meget godt gået, det der! Fem omgang, huset nu!